På internatet er det blevet tid til at aflive Kenzo. En opgave hverken Mie eller dyrlægen Lena har det godt med. Så er det i dag, at det skal være. Trist. Det er jo aldrig sjovt at skulle aflive et dyr som rask og sundt. Det har jeg det ikke godt med, men det her det er en lovgivning, som jeg skal følge. Så derfor så starter jeg med at give en beroligende indsprøjtning, som gør, at han falder helt i søvn. Og når han sover fuldstændig og overhovedet ikke registrerer noget mere, så får han en overdosis af et andet sovemiddel, som stopper hans hjerte. Så han kommer ikke til at mærke noget som helst. I 2012 der aflevede vi i alt 31 hunde her på dyreværnet. Skal vi se, hvor mange kiks du kan nå at spise? Hvad? De 25 af dem, det var på grund af hundeloven. De 6 andre hunde, der blev aflevet, skyldtes svær sygdom. Ja, du er så fin. Kenzo har fået den første sprøjte. Og det er en frustreret Mie, der er vidne til endnu en aflivning. Ja, men der er så mange tanker, der går igennem ens hoved, når man skal igennem det her hver gang. Altså, man reagerer lidt forskelligt nogle gange. Nogle gange så kan jeg jo blive... Jeg kan blive rigtig bedre forbandet indvendig over, at en ejer kan være så ligeglad med sin hund og ikke vil have sin hund tilbage, og han ved, at han efterlader den her skæbne her, ikke? Det synes jeg, det kan jeg ikke forstå. Men så samtidig, at loven er så dum, at vi ikke engang kan finde et nyt hjem til ham, ikke? Det havde ikke været nogen problemer at finde et hjem til Kenzo her. Oh shit, der er lidt... blev putet, hva'? Ligger han ikke fint at sove der nu? Det tror jeg. Kenzo har nu fået sprøjten, der sætter hans hjerte i stå. Og mens Mie sidder ved hans side, tjekker dyrlægen, at han er død. Jamen, i det, hun har fået den sidste sprøjte, så de følelser, der kommer frem i hende, det er... Jamen, det er nok en tomhed. En afmagt. Det er så ligesom, livet går i stå et stykke tid, ikke? Og man tænker nok ikke lige i den situation, men efterfølgende så kommer alt. Had og hvorfor uretfærdigheden og alt det der, ikke? Man skal aflive et sundt og rask dyr, ikke? Altså, fordi man har de forkerte gener og udseende, ikke? Altså, det... Det gør mig trist, når man skal tage livet af en sund og rask hund, som kunne have haft et rigtig godt liv. Det er så det værste, når man skal have ham nede hjemme her. Ja, en skraldsæk, det forbinder man med affald. Vi er rigtig gode til at hjælpe hinanden herude. Mange gange er vi også to. Så både mig og Charlotte, som er derinde til aflivninger. Så har vi hinanden bagefter, så man lige kan få snakket det igennem. Og så har man mærket af det resten af dagen. Så bearbejder man det lidt derhjemme. Og så dagen efter, jamen, så kommer man herud til 20-30 glade hunde. Og så er man jo for dem igen.